Hej, jeg hedder Naja, og jeg spiller Olivia i fase 4-filmen. Lille Pers sådan veninde-agtig. Og jeg, som I lige hørte, jeg spiller Lille Per, og jeg hedder Elton. Og i dag havde vi tænkt os at lave en sådan Q&A, hvor vi trækker sådan en seddel, og så står der et andet spørgsmål. For eksempel, hvordan er det at være med i fase 4-filmen, og så svarer vi så på det, og så videre, og så videre, og så der. Nå, hvem starter med at trække? Det gør jeg. Er det en? Okay, det er smileys. Hvordan er det at se sig selv i en biograf? Det er selvfølgelig fedt at se, at ja, det man har opnået noget. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Det er fedt. Jeg synes sjovt. Virkelig, det var sådan rigtig fedt at se den. Sådan, altså, når man nu har arbejdet så hårdt med at lave filmen, og man bare slet ikke har tænket på, hvordan den kommer til at blive, så kan man lige se det endelige resultat. Jo, det er sådan ret sjovt. Ja. Det var faktisk nærmest det, jeg vil sige. Ja. Det kommer seriøst til at blive det dummeste svar nogensinde. Det var at have fri. Det var det, jeg synes, der var mega fedt. Og så bare hoppe i poolen og hygge med de andre. Jeg synes, at det var ret fedt, at man både får nye venner, altså børnene, som der er med. Og så synes jeg også, det var ret sjove optagelser. Og så kan man også til at få fri fra skole. Det er også ret fedt. Nå, så skal du trække det. Hvor gammel er I? Jeg er 8. Jeg er 8. Så er vi lige gamle. Så. Så var der ingen, der spørger, om det var varmt på Gran Canaria. Det var rigtig varmt, og det var især også ret hårdt, hvis altså da vi skulle filme og optage, da det var så meget, så varmt. Altså, det var bare lige om vinteren, så er der 15 grader, og så lige om sommeren der, da vi var derovre, der var der 29 grader, der var endda 21 grader en af dagene, vi var derovre. Så det var rigtig varmt. Altså, jeg er rigtig gode venner med, Ole. Og så, ja, jeg er gode venner med dem alle sammen. Jeg er faktisk rigtig gode venner med hende, der spiller med i filmen, Laura. For hun er rigtig sød. Og så synes jeg også, alle andre er mega søde. Jeg synes, det var ret sjovt, det der afslutningsnummer, hvor vi skulle danse og synge og det hele. Bare helt i en gas. Woo! Ja, altså, jeg har to. Min yndlingsscene, det var nok derude, hvor vi var ude og køre i buggy'er. Og så var det også afslutningstingen. Jeg vil nok sige, altså, ikke sådan helt, men det kan godt være sådan lige lidt, at man sådan lige skal vente til, at jeg hedder Olivia i filmen og alt det der. Men ellers så synes jeg faktisk ikke helt, det er så svært. Jeg synes overhovedet ikke, det er svært, fordi jeg spiller bare ligesom jeg ville have gjort i virkeligheden også. Ligesom da vi var inde og se premieren, da vi stjal den der hund. Og så jeg skulle rense den. Der sagde min far også, det er sådan, du opfører dig, når du har et eller andet hemmeligt for mig eller sådan noget. Når du har lavet noget, du ikke vil have, jeg skal vide. Det sagde min far, så jeg spiller helt som jeg er i virkeligheden. Tusind tak for alle de fine spørgsmål og dejlige spørgsmål. Det er vi rigtig glade for. Og I kan se Far til 4 i solen i biograferne nu.